Okay, jeg laver en stylingsvideo, hvor jeg sætter hår på min kusine. I dag er det en krølle hestehale i forhold til den almindelige. Ja. Vi starter med at umle hendes hår ret meget. Fordi vi vil vise jer, hvordan man sætter det, hvis at det er virkelig ulet og irriterende. Mega irriterende faktisk. Så man starter med rigtig godt og grundigt igennem. Og det går ikke gå ind på en bare rolig. Ja, det gør det ikke. Bare rolig. Ja. Starter vi. Der er, som man kan se her, der er allerede lidt krøller i. Men det er fordi, at der skal flere krøller i eller mere krøller herover i siderne. For der er ikke så meget. Så der starter vi med at lave nogle krøller. For eksempel her er der ingen krøller. Og så har vi det her krøllejern. Sådan et her. Der er min tongue. Ja. Starter vi. Man tager en lille tot ad gangen. Begynder. Cirka 10 sekunder eller sådan noget. Jeg anbefaler. Enten 10 eller 5 sekunder. Det kommer an på krøllestørrelsen. Eller 20. Som I kan se, sådan en krølle. Så har vi lige ved den anden side også. Som sagt, ikke for store totter. Bare lidt ad gangen. Hvis du er travlt, så vil jeg nu sige store, men bare bedre med små. Ja, så tager vi lige og tager håret her, tager vi lige her, så forser man lidt herover, hvor der ikke er krøller. Det smarteste ikke, at der kun er krøller i bunden. Den her kan man for eksempel bruge, jeg bruger den nogle gange i hverdagen, kan jeg godt finde på at lave den her. Man kan også have den til fester. Det er sådan lidt rodet krølle i. Tager man, sætter den så langt, som man kan, for at den bliver lidt pænere. Tager man elastik. Jeg anbefaler, at der ingen ring er på, for det går mere ud, når man skal derud. Laver lidt flere krøller i. For som sagt kan man ikke så godt se de krøller mere.
Og nogle af krøllerne forsvinder lidt op i håret, når man sætter den op. Det er nok smart at bare sætte det op i en hestehale og så krølle håret. Men jeg synes bare, man får mere krøller, hvis man starter med dernede fra, og så bagefter de krøller bagefter igen heroppe. Og så har I her en rode hestehale. Kan vi vise noget? Sådan ser det ud på hende. Sådan her. Håber I kan se det. En rodehestehale, hvor siden skal gerne se sådan ud. Ja. Men det var så vores stylingsvideo. Hvis I vil se flere, kommer der sikkert flere. Vi gætter på, at der kommer flere ind. Vi laver også nogle gange nogle make-ups videoer. De kommer også snart ind. Ellers så, hej hej.